Goddag, hej med jer. Jeg vil lige lave en lille kort videointroduktion, nu når vi er kommet i gang her med vores side. Vi er som I kan se kommet rigtig godt i gang, og vi er meget imponeret af det, der bliver lagt op hele tiden. Vi følger så godt med som overhovedet muligt. Men jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan vi sådan kommer til at arbejde med opgaverne, sådan så vi også ved, hvornår at de forskellige opgaver sådan er, at man kommer i problemer, eller at man mener, at man er færdig, eller man gerne vil have nogle kommentarer på nogle ting og sager. Det er lidt svært at have overblikket, når man sådan hopper frem og tilbage mellem opgaven, derfor så har jeg lavet et system, og det vil jeg lige vise jer noget omkring. Der er blevet spurgt til det her med, at vi lægger program ud for dagstuderende, og der kommer ændringer i undervisningsplanen hele tiden. Det er meningen, at man nogenlunde følger det samme tema som modulplanen, og så det faglige oplæg, der kommer, men der kommer små ændringer hele tiden. Selve programmet lægger vi normalvis op sådan dagen inden, eller når vi sådan er klar med det. Og alle de præsentationer, der bliver brugt, det ligger jo hernede i præsentationer for undervisning. Og herinde der lægger vi jo, hvad der er, altså de præsentationer op, som bliver brugt. Så jeg som netstuderende vil altid kunne finde præsentationerne herinde og se, hvad det er, vi har været igennem og i forhold til det. Når vi nu går ud på forsiden igen, så har vi jo lavet, lige nu er der rigtig mange, der skriver hernede i kommentarfelterne, og de skriver lidt forskellige steder, og det er også fint nok, men det er svært at styre, og derfor vil jeg altså opfordre jer til, at hvis I har et eller andet, så går I ind i diskussionsområdet. Og igen, når I er inde i diskussionsområdet, så skal I ikke skrive ind i de der kommentarfelter, for det kommer til at lægge sig som en meget, meget lang tråd hele vejen ned. Og lige nu går det, men når vi begynder at få 45 indlæg, så er det simpelthen ikke til at holde, fordi det er den nederste, som er den nyeste. Derfor vil vi gerne opfordre jer til, at hvis der er noget, så går I herind. Og det vil sige, at I går ind i Edit, sætter jeres cursor herned, og så skriver I den dato. Hvis det nu var i dag, så er det jo den 8. september, bare sådan her. Og så skriver I, hvad det er, I har spørgsmål, og så kan vi hele tiden svare på det nyeste øverst oppe. Og sørg nu for altid at lægge jeres ting herind. Nu canceler jeg den lige, så man ikke bruger den til noget. Så sørg nu for at lægge jeres, hvis der er et eller andet, så lægger I det herind. Så vi ikke skal alle mulige steder hen og kigge på det. I må rigtig gerne bruge kommentarfelterne inde på jeres egen opgaveside ved at skrive til og fra hinanden. Og jeg vil opfordre jer til også at gå ind på de andres opgaver og kommentere bare endelig på ting og sager, eller skrive, det var da en god idé, eller sådan noget, sådan, så det ikke kun er Mette og jeg, som kommer med respons på opgaverne, men det kan jeg jo se, I også er gået fint i gang med. En anden ting, som jeg vil introducere på forsiden nu her i dag, det er, at jeg har lavet altså modulplanen, der ligger herinde, den vil I altid kunne se, hvorfor en dato den er ændret her. Det siger, der står modulplan, naturteknik indskoling, og så har Mette lige ændret den i dag, ved jeg, så det er det her den 8. i 9. den er opdateret. Så I vil altid i datoen her kunne se, hvornår den er opdateret. Og vi vil også så vidt muligt, når der er noget nyt, der bliver ændret, så skriver vi det også nogle gange op i nyhedsfeltet. Jeg har lavet et nyhedsarkiv, det vil sige de gamle nyheder, de ligger alle sammen inde i nyhedsarkivet. For ellers så kommer det meget hurtigt til at rode ud på forsiden. En anden ting jeg har lavet, det er, at vi har lavet en oversigt over opgaver, som ligger her. Og hvis I går ind på den, så kan I se, at I herinde kan skrive jeres, I går ind i edit-delen, og herinde kan I så skrive jeres navn, altså hvem det er, de er. Og så kan I lave nogle små koder herinde, som viser, hvor langt I er med de forskellige opgaver. Og I sidder så med, det er normalvis os, der sidder et kryds, når vi mener, I er færdige med opgaven. I kan sætte lidt i, når I mener, I er i gang med opgaven, eller når jeg er i gang med opgaven. På den måde har vi et overblik over, hvem der er i gang med hvorfor nogle opgaver. Hvis I sidder en, som hedder MC, så betyder det, at I synes, I er færdige med opgaven, og I gerne vil have os til at kommentere og kigge på den. Hvis I skriver et udråbstegn, så har I brug for hjælp, så skal vi også nok gå ind og kigge på den. Hvis vi skriver et MCI, så er det fordi vi har kigget på opgaven og ikke synes den er helt færdig endnu. Og så kan I gå ind på jeres side og se hvorfor. Og hvis vi skriver CC, så er det altså fordi vi ikke kan finde ud af hvor hulen jeres opgave den ligger hen. Så det er sådan mere teknisk i forhold til det. Prøv at se om I kan bruge det her, sådan så det giver også et hurtigt overblik over hvem der er i gang, hvornår er I gang osv. Og så kan vi hurtigere lige tjekke oplysningerne herinde. Men ellers, som sagt, som jeg startede med at sige, så er vi ret godt tilfreds med al den aktivitet, der sker herinde i et stort hold, så vi skal lige have overblik over, om alle er kommet godt i gang. Men vi har en god fornemmelse af, at det går fremad nu her. Yes, og
Det var lige en kort introduktion. Sådan en introduktion må kun vare 5 minutter. Det gør den nu. Så tak for nu.